Jeg kunne godt tænke mig at blive nummer et i verden og vinde alle Grand Slams'ne. Altså, jeg kan huske dengang, jeg sagde det, da jeg var så lille, og jeg gerne ville vinde Grand Slams også. Og jeg havde altid troen på, at det godt kunne lade sig gøre, og jeg har altid haft den der, okay, jeg giver ikke op, før det lykkes, eller i hvert fald før jeg har givet den alt, hvad jeg kunne. Og så er det selvfølgelig fedt, at det allerede er blevet en realitet. Hvordan har du det selv, når du ser det der klip af en lille Caroline? Jeg synes, det er rigtig sødt, og jeg synes selv, at det er meget sejt, at jeg allerede dengang virkelig troede på mig selv. Caroline Wozniacki måtte i aften strække sig midt i semifinalen. Danskeren trådte ind på kort nummer 2, træt og udsat. Caroline Wozniacki er stadig ikke kommet sig over på sin ankelskade. Ja, så skal det handle om tennis. Caroline Wozniacki er ude af French Open. I kvartfinalen tabte hun klart 6-2 og 6-3 til italieneren Francesca Schiavone. Game, set, match. Ms. Kvitova, 6-2. Six love. What an effort from this young lady. Absolutely out-hitting Carolina Wozniacki off the court, really. Hvordan var din hverdag i den periode fra Wimbledon og så frem til, måske endda frem til farven? Jo, det var rigtig, rigtig hård træning. Jeg var i Monaco, og det var 35 grader, og man havde virkelig lyst til at bare ligge på stranden, men det var op og løbe kl. 8 om morgenen, en times tid, enten intervaller eller lang løb, og derefter var det tennis i 2 timer. Så havde jeg en lille pause i løbet af dagen, fordi det blev for varmt til at spille, hvor man sov lidt. Så ved en kvart i 5-tiden gik jeg ud og styrketrænede, og derefter så var der tennis i 1,5 time igen. Og så havde jeg noget massage og noget, nogle streg og skulle strække ud og sådan noget bagefter. Og det var sådan, det var hver dag, så det var rigtig hårdt. Hvem var du sammen med i den periode? Altså, var hele din familie med, eller hvem var I i Monaco? Jo, altså min mor og far var dernede, og så havde jeg Paul Duville som boksetræner. Han var dernede, og så havde jeg en, som jeg stod og slog med, som jeg havde taget med, så vi kunne træne på nogle bestemte ting. Men hvad så med resten af tiden? Altså, var det rent faktisk bare træning, der fyldte hele din dag? Gik du så bare hjem og sov om aftenen? Eller? Det var virkelig en hård træningslejr for mig på det tidspunkt. Da jeg kom til den turnering, jeg kunne kun se billeder af mig selv alle steder, og jeg var i alle blade over det hele, alle vejen. Jeg prøvede selvfølgelig på at holde det ude og ikke tænke for meget over det, men stadigvæk, det er jo selvfølgelig, der er et rimelig stort pres på en, når man spiller på hjemmebane, og alle vil gerne have, at man skal vinde. Og turneringen var sådan nærmest bygget op rundt om mig. Der er en ekstremt stor interesse omkring Caroline og hendes vej frem mod mod top 5 på verdensranglisten, og det synes jeg er al ære værd. Og det giver også et godt løft til selve tennisporten i Danmark. Så det er jo rigtig meget, at international tennis i form af kvindetennis kommer til landet. Roaming around, always looking down at all I see.
Med alt det fokus, der har været på hende, med alt det pres, der har været på hende, med alle de forventninger, der har været til hende. Hun skulle nå langt i den turnering. Det forventede hun selv og alle andre. Her blev hun så præsenteret med en lidt ny frisyr, må man nok sige, til finalen. Hun er virkelig blevet stylet og præsenterer sig altså igen rigtig godt. Det er det, et af idrættens største brand, som altså nu skal i gang med sin 15. finale. En overkommelig opgave for Caroline Wozniacki, vinder første sæt på 26 minutter. Hun har været i 15 finaler på WTA-turen og vundet nu altså de 8 af dem. Sejr nummer 8 kom her i Farum Arena for første gang en WTA-turnering i Danmark. Og så med dansk sejr, et godt manuskript, der er fuldt. Hvordan er det så at vinde en finale i Danmark? Jamen, det er selvfølgelig rigtig fedt. Jeg er rigtig glad for at vinde min 8. titel, og det er selvfølgelig fantastisk at vinde den på hjemmebane. Det blev lidt tæt til sidst, men jeg er super glad for at have vundet i dag. Hele den her turnering har været bygget op om dig. Alting har handlet om dig. Der må have været kæmpe pres på dine skuldre. Er det en lettet Caroline Wozniacki, der står her nu? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg er en lettet Caroline Wozniacki. Jeg vil mere sige, at jeg er en glad Caroline, og synes, det har været en fantastisk uge med super fed opbakning. Og så skal vi se vinderen af E-Boks og Eriksson Open 2010 fra Danmark, Caroline Wozniacki! Så vil jeg gerne takke min far, min mor og min storebror, hvor han end er. Fordi at I altid bakker mig op, både når det går godt og når det går skidt. Tusind tak. Så vil jeg også gerne takke alle mine venner, som er her i dag. De sidder lidt rundt omkring, både fra og fjerne, de er kommet i dag. Så det er super fedt, at de vil komme og støtte mig i dag. Så vil jeg også gerne takke publikum. Jeg har været super fede, og det har virkelig været fantastisk at spille. Ja, foran jer. Så jeg håber på, at I kommer igen næste år. Det gør jeg i hvert fald. Ja, det var så vindertale nummer 8. En god udfordring. Jeg synes, det var sjovt at prøve noget andet, fordi det var jo første WTA-turnering i Danmark. Og det var fantastisk at spille, få lov til at spille foran det danske publikum og foran sine danske fans. Så det var en rigtig god fornemmelse. Gav det dig i virkeligheden sådan, kan du godt lide, er du sådan en, der godt kan lide at blive presset og få sådan nogle ekstreme udfordringer? Jo, jeg plejer at sige, at jeg er bedst under pres, så det synes jeg var, det var en god udfordring at få. I noget af det, der også er fulgt med at blive så kendt, som du er, det er alle de her paparazzi-ting og sladderbladet og rygter og alt sådan ting. Hvordan er det at lige pludselig at være centrum for alt det? Jamen, det er jo ikke lige fedt hver gang, kan man sige. Og nogle gange så vil man bare gerne være sig selv og have lov til at gå en tur et eller andet sted, uden at der bliver taget billeder af en. Men igen, på den anden side, så må man bare tage det med et smil, og jeg tager det også med et smil og griner lidt. Jeg er ikke så selvhøjtidlig på den måde, så altså, jeg har det fint nok med, at der er nogen, at man lige kommer med i et talkshow hister her. Så det griner jeg bare. Her står jeg med Caroline Wozniacki. Jeg har fået dig at kalde mig Caroline number one Wozniacki. Ja, det kan du da sagtens. Det er mere, fordi det kalder jeg nemlig mig selv. Okay. Caroline number one Wozniacki. Du har netop erobret førstepladsen på verdensranglisten. Alligevel er der eksperter, der siger, at Serena Williams er en væsentligt bedre tennisspiller end dig. Hvad siger du til det? Jamen altså, det synes jeg er en ret barnlig kommentar. Altså, jeg er nummer et, så selvfølgelig er jeg bedst. Og desuden så pæser min far mig meget mere, end hendes far pæser hende. Og Caroline, fortæl mig, har du en plan til, hvordan du har tænkt dig at slå Serena Williams? Ja, altså jeg har tænkt mig at gå ud og spille mit spil, som stadig er bedre end hendes. Og så har jeg fjernet strengene fra hendes catcher. Okay, og det mener du er nok til at slå hende simpelthen? Nej, jeg har også bundet hendes snørebånd sammen. Nej, det var da modent gjort, må jeg sige. Number one! Caroline, hvis vi lige skal være seriøse et øjeblik, hvad har du så tænkt dig at gøre, hvis nu Serena Williams skulle anskaffe sig en ny catcher og binde sin snørbånd op?
Nå, men det gør hun ikke. Åh, det tror jeg godt, jeg kan regne med, at du kan regne med, hun gør. Nej, fordi at jeg har også stjålet hendes pung og limet hendes hænder sammen med Superli. Jeg synes, det virker som om, at du bruger mere tid og energi på at spolere dine modstanders chancer, end du gør på at spille tennis. Nej, altså jeg har tænkt mig at gå ud og spille mit spil, men først efter, at jeg har puttet hyben i Serena Williams underbukser. Hyben? Ja, det er lidt svært at klø sig i røven, når det er, at man har hænderne limet sammen, ikke? Yep. Jeg synes i hvert fald, det virker som om, at du, Caroline number one, Wozniacki, har helt styr på din karriere. Yes, 15 love, number one! Så man kan ikke rigtig blive irriteret, fordi jeg synes bare, det er komisk. Og jeg synes, det, så jeg griner bare af det, og så griner jeg af det med min familie og mine venner, og det er sådan det. Men hvad så med, at der er også mange, der har kritiseret dig for, at du altid svarer det samme, når du bliver spurgt om noget. Og blandt andet så kommer med det her, en bold ad gangen, en kamp ad gangen, jeg ser ikke så langt frem. Hvordan har du med det? Altså, jeg bliver jo stillet de samme spørgsmål, så må jeg jo svare det samme. Jeg kan jo ikke sige, kan jo ikke begynde at snakke om noget fuldstændig andet, hvad jeg skal lave mad. It's been a great day for me. I won two matches today, the semifinals and the finals, so I'm very pleased and happy that I won my first one here in Canada. I'm really pleased about my performance. I'm really happy that I won three times in a row already, so it's a great feeling and I'm feeling confident going into this. Jeg kan rigtig godt lide at være i USA. Jeg synes, USA er et fedt land, og det er sådan, der kan man få lov, der kan man sige virkelig, hvad man har lyst til. Man kan sige, okay, jeg føler mig, at jeg er verdens bedste. Det kan jeg godt, det her. Der er ikke nogen, der sådan kigger ned på dig af den grund. De synes bare, det er fedt, at man har et mål, og man har en drøm. Caroline Wozniacki indtil videre har blæst sine konkurrenter af banen ved årets US Open. Men i morgen, der får hun helt anderledes stærk modstand. Her venter den russiske stjerne Maria Sharapova. Well, my strategy was definitely, I knew that I had to be ready for the first ball. I knew that she was going to try to attack me from the beginning, and I knew that she was trying to be aggressive. So for me, it was important to keep as many balls in the court, but still, you know, try to move her around and try to dictate as well. Men var det en skuffelse, at du i gåsøren kun nåede semifinalen i US Open? Nej, altså selvfølgelig så, jeg havde at tabe, så derfor så var jeg selvfølgelig lidt skuffet efter kampen, men altså en semifinal i en Grand Slam, det kan man vist godt være godt tilfreds med. Følte du, der ligesom var lidt ekstra pres, fordi du var nået finalen sidste år? Nej, altså på den ene side, så er det jo kun positivt, at folk de har skruet forventningerne så meget op. Men igen, nej, ja, det pres følte jeg overhovedet ikke. Jeg gik ind og gjorde, hvad jeg kunne, og det var det. Føler du generelt, at nu kommer den der anerkendelse? Nu er der ikke længere nogen herhjemme, der siger, du er ikke god nok, du kan ikke klare det, du kan ikke nå det? Eller... Der vil altid være nogen, der synes, okay, nu har hun ikke vundet en Grand Slam, og forhåbentlig så vinder en Grand Slam, så siger hun har ikke vundet 5, hun har ikke vundet 10. Min far, han er ikke kun min far, han er også min træner, han er en god ven, og jeg kan snakke med ham om alting. Og så ligesom alle andre, vi kommer der også op og toppes en gang imellem, men så er vi gode til at sige, okay, vi snakker ikke lige til hinanden lige nu, men vi bliver hurtigt gode venner igen, og altså, vi har et rigtig, rigtig godt både samarbejde og forhold. Og, ja, hvis jeg ikke havde stolet på min far, så havde jeg ikke været der, hvor jeg er i dag, så havde jeg heller ikke haft ham som træner, så derfor det er rigtig vigtigt for mig, at man stoler på hinanden. Og derfor så, ja, jeg ved, at det han siger, det er for det meste rigtigt. Selvfølgelig laver han nogle fejl en gang imellem, men det er der, hvor jeg også, altså, der har jeg også selv en hjerne til at lige, okay, det er ikke helt rigtigt det der. Og til træning, så står vi der også og snakker om, okay, han siger det ene, og jeg kommer med en argumentation, hvis det er, og så snakker vi om det, og så
hvis det er noget, okay, måske er en ret, så kan jeg prøve det, og hvis det ikke fungerer, så fungerer det ikke, så prøver jeg, så går vi videre til noget andet. Så du er i virkeligheden jo også en selvstændig tennisspiller, og det er dig, der tager beslutningen, når du står inde på banen? Ja, ja, det er jo mig, der tager beslutningen. Det er jo mig, der spiller, det er mig, der, det er mig, der er den sidste boss til sidst, kan man sige. Og Wozniacki spiller så semifinale i New York i morgen. Hun er med andre ord to kampe for at vinde US Open, og det vil udløse en præmiesum på 9,7 millioner kroner. Men fordi den danske tennisstjerne også har vundet to turneringer i Montreal og New Haven i år, så lægger en af sponsorerne 5,7 millioner oven i puljen, og så er der virkelig jackpot, hvis hun vinder, så ender den samlede præmiesum nemlig på 15,4 millioner danske kroner. Det er den største pengepræmie i tennishistorien. Hvordan er det, at der sidder mennesker, som forholder sig, det er det fra 19-nyhederne, som forholder sig til, hvad du tjener, og altså, man har alle mulige eksperter til det? De har vel ikke andet at snakke om, åbenbart. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke selv set den udsendelse. Er det mærkeligt, at det er lidt mærkeligt, at folk, de sådan, det er det, de går op i, og det er det, de synes er interessant. Fordi for mig så er det tennisen, der er første prioritet, og det er det, som jeg tænker på, når jeg går på en bane. Hvordan er det at være 20 år og have så sindssygt mange penge? Jeg lever et meget normalt liv. Altså, jeg bruger ikke mange penge, kan man sige. Jeg har det, jeg gerne vil have, og ja, tænker jeg ikke over det. Kan nogle gange være svært at forholde sig til alle de millioner? Egentlig så tænker jeg ikke over det. Jeg kigger ikke rigtigt på min bankkonto. Jeg køber det, jeg har brug for. Hun har gjort det. Verden har fået en ny tennisdronning. Hun hedder Caroline Wozniacki, og hun er fra Danmark. Det var selvfølgelig en fantastisk følelse, da jeg slog den sidste bold, og jeg havde fået blevet nummer et. Det var jo noget, jeg har trænet for hele mit liv, eller i hvert fald mit tennisliv, så det var jo fedt. Men selvfølgelig var jeg da lidt nervøs, da jeg gik ind til kampen. Jeg vidste godt, at okay, den her kamp, ikke, den kan godt blive afgørende. Måske er jeg nummer et efter den her kamp, måske er jeg stadig nummer to. Og jeg skulle møde Kvitova, som jeg havde tabt til før, og det hjalp heller ikke, at jeg ikke engang var tæt på at slå hende sidste gang. Men samtidig vidste jeg, okay, jeg var i god form og spillede godt, så det var bare om at holde fokus. Og det gjorde jeg. Ja, jeg vandt kampen rimelig stor, så det var fedt. Når du lægger dig til at sove om natten, så lægger du dig til at sove og ved, at du er verdens bedste tennisspiller. Hvordan er det? Altså, nu lægger jeg mig ikke til at sove og siger, okay, jeg er nummer et, yes, og så lægger jeg mig til at sove. Jeg er stadigvæk den samme person. Men hvis du sætter dig ned, så lige og tænker over... Det er jo selvfølgelig fedt, og jeg har også... Altså, min far, han kommer der også hen til træner, nummer et, og du ved, sådan, bare lige for at huske mig på det en gang imellem. Og det er jo en rigtig, rigtig god fornemmelse. Kan det godt være svært nogle gange egentlig at helt forstå, at du rent faktisk er nummer et? Ja, nogle gange, fordi mere vil have mere, så vil man gerne vinde flere turneringer, så vil man gerne gøre noget, der er endnu bedre. Og jeg tror bare, nogle gange skal man bare stoppe op og bare klappe sig selv på skulderen og sige, at det er godt gået. Er du så god til det? Er du god til lige at gøre det og give dig selv lidt credit? Ja, eller så har jeg i hvert fald nogen rundt om mig, som der er gode til det. Jamen altså, jeg har nogle rigtig gode veninder, som der er gode til også lige at komme i kontakt med mig, hvis jeg har lidt for travlt og måske lige glemmer at skrive, så er det godt, at de lige giver mig en sms eller ringer til mig en gang imellem, eller faktisk rigtig tit. Og det er jo fedt, at jeg har så gode veninder og venner rundt omkring. Men når man er verdens bedste tennisspiller, som du jo er lige nu, og er 20 år, har man så tid til og mulighed for at have veninder på samme måde, som
mange andre på din alder, som måske er i gang med en uddannelse? Eller? Jo, men helt sikkert. Jeg har nogle rigtig gode veninder, og de veninder, jeg har, det er nogle meget tætte veninder, jeg har haft i lang tid. Og de ved godt, jeg har trænet i mange år, kan man sige, og de ved godt, hvad det er for et liv, jeg kører. Og de ser mig for den person, jeg er, og ikke kun Karoline, som spiller tennis, kan man sige. Så derfor så er det også det rigtige venskaber, kan man sige, som man kommer til at have for livet. Ah, hun er super. Der findes ikke nogen bedre. Nej. Vi er helt vilde med hende. Så hun hammer godt ud også. Hun gør det rigtig godt. Ja, hun er nået helt til tops, som hun gerne ville, som da jeg mødte hende her for, hvad er det nu, 3,5 år siden nede i Monaco, hvor vi snakkede om det. Hun sagde, at jeg skal nok blive nummer 1, og det er hun i dag, så hun må komme og give hende en stor hyldest. Jeg synes, det er kanon, at vi i Danmark har nummer 1 i verden, og præstationerne taler for sig selv, så det synes jeg, vi alle sammen gør stolte af. Fantastisk. Det er, vi er totalt stolte af hende, og synes, hun gør det rigtig, rigtig godt. Jeg føler stadig, at hun har benene på jorden, og det synes jeg er en rigtig, rigtig vigtig ting. Vi kan godt, virkelig godt være hende bekendt. Ja, det kan vi sgu godt. Ja. Miss Sunshine. Ja, Miss Sunshine. Hun har været en kæmpe inspiration for alle. Ikke kun sportsudøver, tror jeg. Jeg tror også, hun er en inspiration for mange andre mennesker. Og hun har jo vist vejen. Hun har troet på sig selv, lige fra hun kunne gå næsten og finde tennisketter i hånden, da hun haft et mål. Og det mål, det er jo delvis noget nu, kan man sige. Og jeg er sikker på, at hun er meget sulten for at nå endnu mere. Og det tror jeg også, fremtiden vil vise. Jamen, der er kun 9 andre, der har sluttet året som nummer 1, så derfor så er det jo, jeg er kommet i historiebøgerne med de allerbedste i tennishistorien, og det er noget, som jeg kan være meget stolt af.